Mini-MBA'en har både været en succes rent personligt, men i allerhøjeste grad også i forhold til mit daglige arbejde. For mig har det været rigtig godt at få hægtet teorier og sådan nogle ting op på det, jeg laver i dagligdagen. Det giver mig et løft rent strategisk og taktisk. Jeg synes jo, det er en super fed kombination af hele kursusdage, så du trækker stikket ud fra firmaet og ligesom sætter en hel dag af, kombineret med, at du selvfølgelig har noget læsestof, du skal læse. Den kombination af at læse og være sammen med andre medstuderende, og så gå hjem og lave casen og køre det igennem hen over året, det synes jeg har passet rigtig godt. Jamen, jeg synes, det har været utrolig lærerigt også at møde andre fra andre virksomheder, fra andre typer virksomheder, både store og små virksomheder, og selvfølgelig også forskellige slags mennesker med forskellige uddannelser og med forskellige funktioner i deres firma. Det har været meget inspirerende og lærerigt. Jamen, ledelse handler jo om at skabe værdi for virksomheden, og også at udvikle organisationen og medarbejderne og sine egne kompetencer. Og det, som Mini-MBA'en gør, det er i virkeligheden, at man godt kan kombinere de to ting.